Hej. Ja, de er ude at dykke nu, og så tager pengene og dræber dem, og så kommer op til overfladen, og så lever vi lykkeligt deres dages ende. Har du alt under kontrol? Ja, alt er under kontrol. Fuldstændig. Ja. Godt. De kommer nu, Vi ses. Hej, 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 hej. Hvad er fundet? Prøv lige at se her, mand. Hvad er Jeg det? tror simpelthen, det var godt, men det var fandme noget af en svømmetur. Ja, I har så været lang tid væk. Åh. Hvad er det? Shit, hallo, shit, fuck, mand, hallo! Nå! Ja, jeg er lige. Nu mærker jeg din fucking svin, mand. Dø! Fine, jeg hader dig. Au! Hold kæft, hvor er jeg lykkelig, mand. Hold kæft, jeg gjorde det igen. Hold kæft, mand.